det her det er noget fuck. Og det. Men ja, i sidste episode, som var for jer, det var en dag siden. For mig, der var det 2 dage siden. Eller der er det så 2 sekunder. Men altså, fuck og det. Det er sådan 3 sekunder siden. Altså. Men ja, jeg miner. Og miner. Og miner. Og miner. Altså det er der vel at finde noget ballet, der går ned til et hold. Hvor langt den går den der? Den kan ja. Eftersom det er marble, så er der ikke så mange oversteg. Eller jo, det er der, men jeg tror bare på den her vej. Ja, det gør lige sådan. Det er så lækker det ikke så meget for jer. Som computer, den er overheatet lidt lige nu. Bortset fordi jeg tror den der mine der gik den der vej derop, den fører herned til os. Ellers går det lige under hinanden. Fuck, der er meget kul lige ind. Jeg skulle have taget noget med træ med. Ruby. Yay. Dirt fandme nej. Hader dirt. Altså det er det eneste tidspunkt at dirt det er godt. Det er en desert. Altså en flatland desert, det er det eneste tidspunkt at dirt det er brugbart. Mere ruby. Yes. Mine. Take it for helvede. Fuck og dø har meget kul lige her der. Jeg må nok heller lige tage noget marble med, hvis jeg nu falder ned i et eller andet hul, så jeg ikke kan komme op igen. Men lige der er... Nu er jeg kommet i tanke om det. Okay, det er enabled. Godt så. Det ville være lidt neden at dø, når man ikke vidste, hvor man døde hen. Ja, okay, 20. Hvis vi falder ned, når der er mere end 20, så... Ja, så er det bare noget fuck. Bare jeg sikkert ikke godt tænde. Kan du komme væk? Så er vi sgu tilbage i ravinen. Jeg håber egentlig lidt, den her gik ned til måske lag 20. Men not today, fucker. Hvad har jeg? En stack core? Det er da egentlig meget godt. Jeg skulle da få lavet nogle copper cables i en helvedes fart. Hvis jeg så bare kan få fundet nogle... Fuck, og det er rubber roots. Okay. Fuck det sgu da egentlig. Flere. Fuck love. Det der vand, det skal sensoreres. Så er der sådan en ko deroppe. Der er en gris. Det der, det tegner godt. Men nu tager vi lige de her ting først. Vi tager det jeg skal bruge, så det der giver meget EMC. Det vil sige, så skal jeg flække alt. Indtil videre har jeg indtil videre givet jeg ikke til silver med, fordi der er vi ikke rigtig, der er ikke rigtig, eller det har vi, det har jeg ikke rigtig brug for indtil videre, vil jeg sige. Kommer, så er det med jern. Altså, ved jo, der er en ravine her. Og teknisk set behøver jeg ikke at mine med her. Mit. Jeg tror bare alt det andet her, det lader jeg bare skulle være. Så sætter jeg en crow her.
Flyv! Lige. Diamanter. Fuck yeah. Ja. Anden episode, diamanter. Fuck, det er kun 2, men altså, fuck, det er ikke også. Jeg fandt stadig diamanter. Der er noget guld, emerald, Nikolaj. Ja, det kan sgu gå på til, så går det over. Fuck, hvor dødt. Laver lige nogle pickaxes. Ja, så har der i hvert fald ruby pickaxes til nu. Hvor mange diamanter skal jeg egentlig bruge til den der Croy der? Små 4, 8... Lige sige 11 diamanter til den der. Godt være, jeg skulle vente lidt med det. 11 diamanter, der er en kondensor nok bedre. Det er 1, 2, 3, 4, 5 diamanter. Ja, til en energy kondensor kun 5. Eller ikke 5, men 4, 5, 6 kun. 6 diamanter. Så jeg skal bare finde 4 til, så kan jeg faktisk lave en kondensor allerede. Det var faktisk fedt, hvis jeg allerede kunne lave en kondensor den her episode. Ja, okay, det kan jeg så nok heller ikke, men ja. Redstone. Den fandt mig godt også. Jimmy, du skal ikke spille Citroen. Fuck, jeg var tæt på at gå i der. Det gider jeg ikke at tage. Og ja, det er noget høming, at jeg bruger det her til det her, men altså, I må lige overleve. Og venligst overleve. For jeg ved, hvad det er for noget høming shit. Altså, det mener ikke kun, at der er en fuck, og det er Nikolaj, vel? Okay, jeg skulle da lige til at sige, det ville være noget høming også. Jeg tror ikke, der er noget her, jeg gider at tage. Croy, det venter jeg altså lidt med. Gigaframe. Giga Legspike, man. Fuck, bro. Mest må ikke stå bag med det her vand på det her kravl op. Og staven. Eller nu er der sådan net udenfor igen. Hvad er det for noget hømingvand? Prøv lige. Det går helt derop. Ej, fandme nej. Kan jeg godt glemme det? Sådan. Chok. Bortset fra ham og lave, så ville det sgu da være et godt sted at bygge en. Eller det ville være et godt sted at sætte en quarry. Kan jo bare pumpe lavaen væk, hvis det kommer i quarryen. Den der tror jeg ikke, jeg skal hugge. Jo, det går godt.
Jeg skal have en nødplan, hvis der nu kommer lave. Okay, jeg tror det ikke. Der må ikke noget lys. Godt så. Og hvorfor er der aldrig noget rart andet end iron? Det er bare noget for iron fuck. Men jeg tror også bare, ja. Når den episode er forbi, så miner jeg altså bare, så filmer jeg først, når jeg kommer tilbage. Men var der ikke noget godt hernede? Der er lapis, det skal jeg sådan set bruge. Og der er noget Nikolite, det skal jeg sådan set ikke bruge. Men det er fandme god EMC. Jeg har altså brug for de der fucker løb diamanter der. Ja, yeah, der er ikke så meget. Ja, yeah. Skal vi ikke bare sige, jeg ved godt det bliver en kort episode, men skal vi ikke bare sige det var det. Indtil næste gang, hej.